Through the shadows, through the dark, there's still a glimmer of a spark. And when the road is split apart, I will be your northern star. Hej, velkommen til. Jeg er taget ud for at besøge Køge Å-stien, som er en sti, der går fra Køge til Borup, cirka 22 km lang. Midtvejs ligger der et shelter ude ved noget, der hedder Spandager. Der har jeg tænkt mig at overnatte, så det bliver lidt over 10 km i dag, og så næsten 12 i morgen. Men jeg har lige filmet lidt her fra, hvor stien officielt starter. Jeg er ankommet ned på Køge station og har så gået igennem byen. Der er 1,2 km fra Køge station op til, hvor Køge Å-stien den begynder. Og det gør den ved en lille parkeringsplads, der ligger her ved Gamle Købegård. Så ja, jeg vil tage jer med ud på ruten, og så vil jeg selvfølgelig filme undervejs og snakke lidt om, hvad planerne er. Og så håber jeg, I vil nyde turen, ligesom jeg vil. Secrets hidden underneath, answers in the mystery. And no matter where you fall asleep, you are never far from me. Find your way back home. Find your way back home. Don't be scared of the unknown. I am with you where you go. You'll find your way back home. You'll find your way back home. You'll find your way back. Don't be scared of the unknown. I am with you where you go. You'll find your way back home. Don't be scared of the unknown. I am with you where you go. You'll find your way back home. Jeg mødte lige en gut, der fortalte, at han var ved at træne til en Laplandstur, hvor han skulle gå med pulk. Så derfor slæver han rundt på bildæk her. Det er meget sjovt. Og jeg håber, han får en dejlig tur. Det var så Køge Ås-delen. Desværre så er det aldrig lykkedes Køge Kommune at få bygget videre på den rute, der engang gik under motorvejen. Så nu er man nødt til at skulle ud på et stykke vej, hvor der ikke rigtig er noget sti eller noget. Så men det er som det er. Det kan vi ikke gøre noget ved. Hovedsagen er, at man på den anden side af motorvejen kommer ind igennem skov igen. Så det skal nok gå. Så kom vi under motorvejen og står faktisk ude ved Vikingeborgen, som blev opdaget for nogle år siden med nogle udgravninger, og nu er de så i gang med at bygge noget museum herude. Så nu kan vi se her. Vikingeborgen ligger derinde. Og der er jo ikke meget vikingeborg over det, for det er jo noget, der er ruiner. Så det de har lavet er, at de har genopført, hvordan borgringen den så ud. Og så kommer der et museum derovre i det fjerne.
og der går en vej på den anden side. Men jeg vil fortsætte her. Det er sådan nogenlunde, man skal helst ikke gå helt ude på vejen, så længe man kan bevæge sig nogenlunde sikkert igennem her. Og også en passage under motorvejen her, væk fra vejen. Så jeg er lidt glat her, når det er fugtigt træet, så man skal passe lidt på. Men ja, jeg vil fortsætte. Så fik jeg overstået alt det landevej, heldigvis. Så nu er vi ved Lellinge, og cykelruten den fortsætter af landevej ind igennem Lellinge by. Men den gående rute, den, jeg kan lige vise jer en gang her. Hvis man skal på cykel, så fortsætter man den vej. Men også gående, vi skal herned og gå en tur. Nu håber jeg ikke, der er alt for sumpet, men det finder jeg ud af jo. Fordi det er virkelig lidt blødere. Det er godt, jeg har nogle vandrestave med. Men herfra er der 15 km til Borup, står der. Så yes, vi fortsætter. Det er altså grunden til, at det rent faktisk hedder Køge Å Stien, for det lige nu, der går vi næsten i Køge Å. Så ja, der var beviset. Jeg fik klaret mig igennem alt pløret. Jeg var lige ved at få våde fødder, men det lykkedes at komme igennem. Så nu er der lige lidt grusvej, og så skal vi ind igennem noget skov igen lige om lidt. Så røg vi ind i noget skov igen. Det var dejligt. Altid hyggeligere end at gå på almindelig vej eller landevej. Grusvej. Skovvej for den sags skyld. Altid hyggeligere med nogle skovstier. Så nåede vi ned til åen igen. Nu skal jeg så til at krydse den. Foregår på en meget, meget intimistisk gangbro, der er lavet her. Så ja, I får lige et kig. Det her, det er det, den gamle her skal ud og vandre henover, så spændende. Men jeg har gjort det før, så jeg kan sikkert også gøre det igen. Jeg ved ikke, om vi kan fornemme det, men der er lidt terræn på herude. Åen, den løber dernede, og jeg går herop på en sti. Men der er ikke andet end 2,5-3 km ud til shelteret, så det var ikke så længe, før vi skal til at slå lejr. Jamen i tvivl om ruten, så skal man bare følge de her 90 skilte med kantpælene med de gule streger på. Så er man på rette vej. Så fik vi gennemført første del af Køge Å Stien, som faktisk er opdelt i 3. Der er sådan nogle informationstavler. Prøv lige at se, om jeg kan vise jer. Sådan nogle tavler her, hvor man kan finde en masse informationer om de forskellige ting, der er ved at se og så videre. Der er sådan nogle holdere her med brochurer. Jeg prøver lige igen der, som man kan tage. Jeg skal nok prøve at linke til dem. Man kan nemlig også downloade dem. Der er også QR-koder, så man kan hente folder og kort til telefonen direkte. Og også en masse informationer, mens man går. Så det er faktisk meget smart. Det er også en del af maratonruten, så de næste 3 km, der er det markeret med 90 endnu. Så det er også meget rart. Men skal jeg over til den anden side og fortsætte Køge Å Stien derovre. Og det er så 2'eren, vi er ude på nu, fra Spanager til Regnemark. Og Spanager selv, der kommer her om ikke så forfærdelig lang tid, så der er omkring et par kilometer endnu. Så ja, vi skal lige krydse en vej. Så jeg tager lige med, så om jeg kan undgå at blive kørt over. Skal jeg ikke filme så meget, at der er en bil, der tager mig. Jeg tror, jeg slukker, og så koncentrerer mig om at krydse.
Så nåede vi frem til shelterpladsen. Det er så fordelen ved at være afsted på en hverdag, for det shelteret kan ikke bookes. Så det er først til mølle. Altså 2 shelters, så der er selvfølgelig altid en chance for, at der er plads nok. Så blev der gjort klar til, hvor der skal soves i nat. Fået pakket ud og fået luftet soveposen. Så nu skal jeg sidde her og lave mig noget mad. Og det bliver sådan noget frysetørret fra Travel Lunch, som står på menuen. Og det er noget paprikagryde med oksekød og nudler, så vidt jeg kan se. Og nudler på tysk, det er nok noget pasta, tænker jeg. Så det skal nok blive godt. Jeg har også taget en øl med, så der skal koges lidt vand, og så er der ellers mad lige om lidt. Men jeg tror ikke, jeg kommer til at filme så forfærdeligt meget mere. Fordi, at som I nok kan fornemme, så er det ved at være lidt mørkt. Og resten af aftenen skal jeg bare gå med at få spist lidt og få hygget, slappet af med lidt serie på mobilen, lidt e-bog, hvis jeg synes. Og så ellers bare ikke alt for sent i seng, fordi jeg skulle gerne tidligere op i morgen og fortsætte videre til Borup. Så ja, jeg satser på at få en god aften. Så yes, I hører fra Camp Spanager igen i morgen. God morgen, så fik vi overnattet i shelteret her ved Spanager. Og ja, det har været en okay nat. Det begyndte at regne, da klokken den var omkring 8 i går aftes. Og jeg kan lige prøve at vise jer en gang. Problemet er det der store træ lige ovenover shelteret. Fordi det har dryppet massivt fra regnen ned på taget hele natten. Så det har lyttet voldsomt og vækket mig en hel del gange. Så det er ikke fordi det har regnet ind. Det har heller ikke været specielt koldt. Jeg tror det laveste den har været nede på, så vidt jeg kunne se ifølge mit termometer, er 4 grader i nat. Så der har ikke rigtig været noget vind. Så jeg har ikke frosset, men jeg har selvfølgelig heller ikke ligget og svedt. Så det gør mig ikke 4 grader, men det har været sådan lidt meget med det der regn der. Så ja, jeg har da fået sovet. Så det skal man være glad for her. Nu har jeg efterhånden fået pakket færdig, så tænker jeg lige, at jeg vil drikke en sidste kop kaffe, inden jeg vandrer mod Borup. Jeg har cirka 12 km i dag, og de lover sådan lidt smådryp indtil kl. 12, så det bliver nok, nu har jeg stadigvæk min pausejakke på, men når jeg får taget skaljakken på, så er der trods alt vandtæt. Jeg ved ikke, hvor meget jeg så får filmet, hvis det begynder at regne mere end smådryp, fordi mit kamera her er ikke vandtæt, så det skal pakkes ned, hvis det bliver for slemt. Men nu må vi se. Jeg håber på, at det kun bliver sådan lidt smådryp, så jeg synes, det har regnet rigeligt i nat. Så ja, jeg vil drikke en kop kaffe, og så vil jeg pakke det sidste ned i rygsækken og begive mig mod Borup. Så fik vi baseret Skovby Golfklub, og nu går stien bare langs
marker og ja, Køge Å nede på den anden, venstre side her. Så jeg kan se engang. Jeg er stadigvæk lige under 10 km tilbage, så der er et par timers gang. Så det er fint nok. Meget hyggeligt, man kan høre Køge Å pludre her ved siden af. Der er simpelthen så vindstille og temmelig sovet, som I nok kan se. Men det er dejligt vejr. Og det der regn der, det blev heldigvis ikke til noget endnu. Så jeg håber på, at det holder tørt, indtil jeg når til Borup. Derfra skal jeg så have en bus til Ølby, og så en anden bus tilbage til Køge. Så der er en god vandretur endnu, og så må vi så se, nu skal jeg krydse åen igen herinde. Der kommer en lille gangbro. Men det er et hyggeligt landskab, som vi nok kan se. Det ville være idyllisk, hvis man havde haft et godt kamera med. Nu krydser jeg så åen her, og så er det rent faktisk bare sti på den anden side. Så vi fortsætter selvfølgelig med at følge åen. Underground for so long in the dark, I forgot how the sunlight feels. Hidden just out of reach, down below, waiting for time to reveal 100 new colors in me. Even if it takes 100,000 years to finally shine, unlike any other, something undiscovered, left to crystallize. Give it time, put it under pressure, hold it to the fire, a diamond in disguise, meant to shine. Laugh around every edge. Så fik vi gennemført anden del af Køge Å-stien. Og skal nu i gang med den sidste, del 3. Og I kan lige se, der er igen en informationstavle. Så nu går den fra Regnemark, hvor jeg er nu, og så til Borup. Så prøver jeg at gå tæt på, så kan I se, jeg er hernede ved omkring 32. Og så skal jeg denne her vej her. Og op. Og slutter der, hvor jeg tager en bus hjem. Så det er til at overskue. Hvis man fortsætter ud her, der hvor der står 37, så kan man faktisk connecte til Ringsted Oplevelsessti og gå hele vejen til Ringsted.
Så, men det bliver til en anden gang. Every flaw tells a story. The rarity, the clarity, it's priceless and unlike anything they've seen. Pulled up to the surface from the dust. Even if it takes 100,000 years, I'll be enough. Shine, unlike any other. Something undiscovered, left to crystallize. Give it time, put it under pressure. Hold it to the fire. Så er der en lille bit smule landevejsgang, hvis man kan kalde det, igennem Regnemark, hvorefter jeg så rammer noget sti igen om ikke så længe. Så det er tåleligt, så længe det ikke er for langt. Og nu er det jo formiddag, og det er hverdag, så der er ikke ret meget trafik her. Så det går an. Put it under pressure. Hold it to the fire. Diamond in disguise, meant to shine. One of a kind, a timeless design. Catching your eye. Shine, unlike any other. Something undiscovered, left to crystallize. Give it time, put it under pressure. Hold it to the fire, a diamond in disguise, meant to shine. Meant to shine. Meant to shine. Så havner vi lige på en lille bid landvej igen. Det er okay, det ser ikke ud som, der er særligt trafikeret her, så og ja, det var virkelig ikke andet end et par 100 meter på landevejen. Så er det ud på grusvej igen. Det er dejligt. Vi siger, at der er 2,1 km til Brorup Station. Så nu har jeg under 1 kilometer til stationen, så det var ikke så længe inden jeg forlader stierne og havner nede i Borup by.
Så jeg tænkte, jeg vil lige benytte chancen til at snakke lidt om turen, jeg har gået her. Køge Å stien kan jo selvfølgelig sagtens gås som en endagstur. 22 km med en dagstursrygsæk på og lidt vand og snacks og måske lidt frokost med, så kan man snilt klare det på en enkelt dag. Jeg vælger at overnatte ude i Spanager, fordi jeg synes, det er sjovt at sove i shelter, og i det hele taget sjovt at overnatte ude i naturen. Så det er også den mulighed, man har. Man kan jo selvfølgelig vælge at gøre det lignagtigt på den måde, man føler det bedst med. Så jeg har heller ikke snakket så meget om de forskellige ting, der har været på turen. Men jeg kan anbefale, at man downloader de foldere, der er, som giver en hel masse information omkring de områder, man kommer igennem. Så i stedet for at jeg render og læser op fra en folder, så er det nok nemmere, hvis I henter den selv. Jeg lægger ruten ud som GPX-fil, man kan downloade, men ellers så kan man også sagtens finde den på nettet. Nu er det bare min at dele op i 2 dage, så hvis man vil have turen stort set næsten ned fra Køge station af, og så ud til Spanager Shelter, og så videre næste dag, så kan man jo bruge min rute, hvis man vil. Men ellers så vil jeg ikke sige så meget mere. Nu kommer der et tog. Jeg vil selvfølgelig filme lidt, når jeg går ned i Borup by, men kommer ikke til at snakke så meget mere, for jeg skal bare hen og have en bus til Køge igen.